Mit navn er Jørgen Leth. Jeg læser to af mine digte op. Lige nu ønsker jeg at kunne skrive et kort digt. Jeg har papir i maskinen. Jeg snuser til min arm. Jeg snuser til min arm igen. Jeg tænker på, hvad jeg vil. Jeg er færdig. Jeg har skrevet et kort digt. Jeg er klar nu. Jeg er klar nu. Jeg flytter lige rundt på et par ting og lader som om alt er muligt. Intet er umuligt. Jeg siger, det regner. Og jeg siger, nu regner det ikke mere. Og så er det sådan. Og sådan lader jeg det stå, så længe jeg synes. Det er den leg, jeg leger. Glide ind og ud af historien. Udskifte stederne, hvor det foregår. Påstå noget ret fornuftigt. Og derpå hævde det modsatte. Jeg hvisker et hemmeligt ord, og dag bliver til nat. Jeg leger, at jeg kan alting. Intet er forbudt. Jeg laver min egen verden og systematiserer kaos. Jeg holder en balance, så længe jeg synes, den er holdbar. Jeg leger, at den verden findes. Det er den leg, jeg leger.